Christianias eksistens er truet. Regeringen har udskrevet en idékonkurrence, hvor arkitekter og byplanlæggere kan komme med bud på en normalisering af Christiania. Til næste forår vil regeringen fremlægge et lovforslag, der vil nedlægge fristaden. Den 30. august indkaldte Christiania til en stor folkelig demonstration for bevarelse af fristaden. Samme aften var der stor kulturorgie med musik fra 20 scener. Står på planchen, lad Christiania leve. Hilsen bondehærens børn. Og på selve kransen, der står der fred, frihed og frugtbarhed. Og de har sat kransen op på frihedsstøtten. Og den er jo til minde om bøndernes frigørelse i Danmark i 1788, hvor de havde været fæsterbønder på godserne. Og så i 1788, der fik de friheden. Og det er så den frihed, som senere blev til grundloven i 1849. Og det er så den frihed, vi skal se at bevare i Danmark, på trods af andre ønsker det modsatte. Ja, jeg bare spørge, hvorfor har I valgt frihedsstøtten til at nedlægge kransen? Jo, fordi det er jo det gamle bondeoprør, ikke? Men det var jo sådan meget, det blev også meget mandsdomineret, ikke? I virkeligheden. Det var, ideen er jo god, man skal jo have jord til alle. Så det er jo sådan, så der er det jo sådan en fallossymbol, så mangler vi jo ringen, ikke? Okay. Fordi landsbyerne blev jo alligevel smadret, selvom der var et bondeoprør, ikke? Okay. Og sådan en landsby som Christiania skal ikke smadre, så det er jo så meget godt symbol, ikke? Ordentligt. Ja. Godt. Landsbyens ring. Landsbyens ring. Ja. Så er der ring, kvindelig og mandlige symbol, ikke? Det er jo meget simpelt. Ja. Så er der balance i tingene. Ja, okay. Tak skal du have. Det er ligesom en majstang, ikke? Altså, ligesom en maj. Det er jo foråret og frugtbarheden, men friheden og blomstring. Det er positiv energi, ikke? Positiv energi. Støt Danmark, bevar Christiania. Christiania var, er og bliver. Sådan er det. Tak skal du have. Hej, der står personlig frihed på din trøje. Hvad betyder det for dig? Det betyder for eksempel retten til udfoldelse, personlig udfoldelse inden for kunstarter og musik og Christiania. Synes du, at der er lavet stramninger herhjemme fra regeringens side omkring den personlige frihed? Ja, det synes jeg i hvert fald. Jeg er på den frie ungdomsuddannelse, og den er blevet lukket. Det er for eksempel en af de stramninger, der er blevet lavet, som forhindrer andre unge mennesker i at komme på den uddannelse, jeg er på. Ja. Et af temaerne på den her demonstration, det er også retten til forskellighed. Ja. Og hvad mener du om det tema? Det er da en naturlig ret. Man har da lov til at være, som man har lyst til, at gøre, som man har lyst til. Der er der ikke nogen mennesker, der kan komme og sige, at man ikke må udfolde sig, hvis det ikke skader andre mennesker. Det er da et brud på personlig frihed. Hvor bor du selv i København? På Nørrebro. Ja, og hvad synes du om at bo på Nørrebro? Jeg kan godt lide at bo på Nørrebro. Jeg har kun boet der en måned, faktisk. Okay. Hvor kommer du fra i landet? Jeg kommer fra Allerede. Og landet i Nørrebro. Og landet i Nørrebro. Ja, men jeg har også været andre mellemstationer. I'm gonna put on the iron shirt and check the devil's out.
Hvad synes du om sådan en demonstration for at bevare Christiania? Jeg synes faktisk, det er ret sjovt. Især når jeg holder ved siden af en, der er ved at ryge helt op i vejret af at skulle holde her. Så jeg synes, det viser, at det virker. Okay. Så. Har du nogensinde været ude på Christiania? Ja, et par gange. Ja. Demonstrationen, den har også et tema, der hedder at mere mangfoldighed. Hvad synes du om det tema? Jeg synes, jeg kan da godt forstå, at regeringen de synes, at Christiania skal ændres på en eller anden måde, så det er ikke sådan nære kriminelle miljøer, men jeg synes også, det er et symbol på Danmarks åbne sind over for sådan lidt mere skæve og anderledes. Så selve området derude, kunne du godt tænke dig, at det bliver bevaret som et rekreativt område? Ja, absolut. Ja. Så du synes kun problemet, det er hashhandel? Nej, ikke hashhandel som sådan. Det er mere, jeg tror, hvis man fik et lidt tættere samarbejde mellem miljøet derude og mellem politiet, så tror jeg sagtens, det kunne løses. Det er jo faktisk en god løsning, du er kommet med her. Tak for det. Okay. Bare fordi, at Anders Fogh og hans åndsværk kampagner ikke har haft for 5 flade år sjov i deres liv, så vil de ødelægge det for os. Jeg synes, de skal lade os være i fred. Hvad siger du til den her demonstration for bevarelse af Christiania? Jamen, jeg synes, det er helt fint, at man demonstrerer for at bevare nogle ting, som man synes skal være der. Så det er helt acceptabelt, at man demonstrerer. Det er jo en del af vores demokrati, så det skal man selvfølgelig acceptere. Et af temaerne for demonstrationen er ja til mangfoldighed. Hvad synes du om det tema? Jamen, jeg synes, det er fint nok med mangfoldighed. Jeg tror, at de fleste af vi danskere mener. Altså, der skal være mangfoldighed, for at vi kan udvikle os, så det synes vi er helt fint. Et andet tema er, den også hedder særtog mod frihed. Hvordan synes du, friheden er i Danmark i øjeblikket? Jamen, jeg anser det jo for at være sådan en demokratisk frihed, åbenbart, man demonstrerer for her. Og der kan man vel sige, at den bliver begrænset alt efter, hvad politisk indflydelse man mener, der skal være i samfundet. Altså, den regering, vi har nu, den begrænser, synes jeg, den personlige frihed ved at begrænse de sociale tiltag, der kan ske i samfundet. Tak skal du have. Hvordan går demonstrationen? Fredeligt og fordrageligt. Ja. Ingen problemer overhovedet. En masse mennesker, og til synligheden kan man jo heldigvis i København gennemføre en demonstration, uden det giver anledning til problemer. Det lyder jo godt. Det håber vi også bliver. Ja. Har I mange folk på gaden her på en lørdag eftermiddag? Nej, det har vi ikke. Vi har betragtet det her som en festlig begivenhed, så det er ikke det, vi offrer de helt store ressourcer på. Oplever du dig selv som en del af festen? Det skal man jo. Okay. Tak skal du have. God eftermiddag. Vi ved godt, at I er i gang med et folkeoptog til retten for forskellighed. Men vi
er i gang med et optog til retten for golf på Christiania. Christiania Golfklub. Goddag og god eftermiddag. Hvor er det fantastisk, at så mange er her i dag. Som I kan høre, er vi fra Jylland af. Vi er den jyske bonde her, som var her første gang i 75. Vi var her ikke selv. Vi blev lavet nok på denne tur for 27 år siden. Men vi er kommet her i dag for at hjælpe jer sammen med nogle af vores forældre og os efterkommere af bondehæren dengang. Og det var i foråret 75, hvor der var 30.000 mennesker på Rådhuspladsen. Jeg ved ikke, hvor mange det er i dag, men det ligner noget i samme stil. Hvor er det fedt, mand! Ja! Men dengang, da de kom, de gave jyder fra Aalborg og fra Djursland og fra Aarhus og byboerne, der havde de lavet en sang, en kampsang til jer. Og det er den, vi gerne vil synge for jer, og vi vil gerne have, at I alle sammen synger med. Så hjælp os med det, og så går vi i gang. Kom nu, venner, i mine hænder, samlet fra Jylland, gode bonde her. Alle er kommet for at mødes her, skulder ved skulder og fjerner nær. Christian, og jyske knejle, nu skal vi sejre i fiskestejle. Anders Fogh, han er jo ved at få meget store problemer med sit reaktionære højrenationalistiske parlamentariske basisparti. Og det største det største problem, det hedder EU. Ved folkeafstemningen om den nye EU-forfatning, der vil striden bryde ud i lys lue, og derfor er det meget, meget vigtigt for VK på den ene side og Dansk Folkeparti på den anden side, at de inden de bliver uvenner for alvor, finder noget at stå sammen om som tapre musketerer. Og flygtninge og indvandrerne, de tjente jo i lang tid det formål. Og det har nu resulteret i en indvandrerpolitik, der regnes for Europas mest restriktive og uretfærdige. Der er der ligesom ikke mere at hente. Men Christiania byder sig til. Den skal være det spektakulære hovednummer i den spændende kulturkamp, som Anders Fogh og Brian Mikkelsen og alle de andre store kulturpersonligheder i folketingsflertallet har udråbt. Lottet, som de jo er, for enhver blusen og selvkritik. Hvad handler den kulturkamp så om? Ja, kort fortalt så går den ud på at fjerne alle former for kritik af og alternativer til den borgerlige trædemølle. Den normalt pengeindtjenende og normalt overforbrugende normaldansker skal befries for enhver mistanke om, at der er andre måder at leve livet på end den normale. Med privathus og privatbiler, låneomlægninger og hårde hvidevarer, privat skødehund og hjernedød tv-underholdning. Der må ikke være nogen slinger i valsen, for så bliver normaldanskeren bare nervøs. Og det er efter regeringsflertallets mening det værste, der overhovedet kan ske. Og derfor er kampen mod alle andre kulturformer nødvendig for regeringen. Det siger sig selv, at det i den sammenhæng er vitalt at få afskaffet det sociale og kulturelle eksperiment Christiania. For det viser jo netop, hinsides et ved tvivl, at man sagtens kan leve et godt og rigt liv på andre måder end det normerede.
og derfor er Christiania farlig og skal væk. Dermed har jeg selvfølgelig ikke sagt, at Christiania er et rent paradis på jord. Det vil være løgn. Men fristaden har nu i 3 årtier løst eller lindret sin del af Københavns problemer. Ved siden af har den givet hovedstaden en lind strøm af originale og grænsesprængende teateroplevelser og en